sidde, ikke? Så, Op og sidde. Ikke? du må Jeg skal ikke nok. Nej, jeg skal heller ikke. Det var da ikke en stor dreng. Det var også saksen nu, ikke? Så skal du klippe herinde under. Hvorfor hjælper jeg ikke? Kan han godt det, tror Det ved jeg sgu ikke. Nu skal jeg jo lære det. Hvorfor så den lige ind under her? Hvorfor hjælper der ikke? Der var vi nu. Så. Der var det jo! Hold da Hvor her. er du dygtig! Nej, det skal ikke klippes. Det kan du... Åh, lægger den ned af. Det kan du bare pakke op. Nå, så tager vi saksen igen. Så får du... Ja, du skal bare lige tage den ind under her. Det var øjnene. Der. Ikke hjælp dig. Hvor er du god. Værsgo. Se, hvad du har fået, Billy. Hvor er det henne? Ja, det er papir det hele. Og det er nogle rigtig gode farver. Har du fået farver? Nøj, hold da her. Det var du vundet. Det er far må snitte dem, man når. Og prøv at se, hvor tykt de er. Hold da her.